Okay, jeg optager nu bare, så du ved det. Hvad? Jeg optager nu bare, så du ved det. Kan du høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig. Okay, er du klar? Jo. Okay. Så, hej, jeg hedder Martina. Jeg kommer fra Ø10, og jeg interviewer Mathilda fra første ende, der går på Aarhus Katedralskole. Hvad synes... Du bliver nødt til at klippe videoen. Ej, please hold din kæft. Jeg gider ikke bruge hele aften på at redigere. Men du er alligevel så god til at lave edit, så det er lige meget. Ja. Ej, min lærerfar har ikke alt det her med. Jeg giver ikke... Okay, lad mig lige lade igen. Hvor er du om 10 år, og hvad sådan tilbyder skolen for at hjælpe dig til at komme dertil? Hvor jeg er om 10 år? Ja, hvor ser du dig selv om 10 år, og hvad tilbyder skolen for at hjælpe dig at komme dertil? Altså, jeg vil jo godt noget inden for psykologi og sådan noget. Og så tilbyder katten psykologi som valgfag, både på C-niveau og B-niveau. Og det er der faktisk ikke så mange andre skoler. For eksempel SG gør ikke det. De har det kun på C-niveau. Så jeg er egentlig meget glad for, at jeg kan få det på B-niveau, så det kan hjælpe mig til at komme ind på studiet og sådan noget, da de kan se, at jeg har haft det på et lidt højere niveau, end andre har haft det. Og så synes jeg i det hele taget, at niveauet på katten er egentlig meget højt, så man får virkelig noget ud af timerne. Og jeg føler virkelig, at jeg lærer noget, og at det virkelig sådan, sender mig i den rigtige retning i forhold til min fremtid. Fedt. Så det lægger meget op af det næste spørgsmål. Synes du, at sådan niveauet er svært, og sådan, hvor mange lektier får I cirka om ugen? Altså, jeg synes ikke personligt, at niveauet er sådan helt vildt svært, men jeg har jo også gået på IB i 9. hvor det var gymnasieniveau, så jeg på en måde allerede blev forberedt til det. Ja. Okay, fedt. Men jeg synes, at der plejer i hvert fald at være... Kan du høre mig? Ja. Okay, godt. Så jeg synes egentlig, altså vi plejer at have lektier i næsten alle timerne hver dag, men det er jo ikke noget, der kræver flere timers arbejde, så jeg synes ikke, at det er overvældende. Og så har man jo nogle afleveringer sådan hver anden uge eller sådan noget, og det synes jeg ikke er sådan helt vildt galt, faktisk. Okay. Hvordan vil du beskrive dit gymnasie for en, der sådan aldrig har været der, og hvordan har dit syn på gymnasiet ændret sig, siden du startede der? Altså jeg vil sige, at mit gymnasie, det er meget åbent, det er meget alle, der er plads til alle, føler jeg. Og jeg synes bare, at det er jo ikke det største gymnasie, vi er sådan 900, så jeg synes virkelig, der er plads til alle. Også på første G-årgangen, så får man sådan faktisk lært hinanden på en måde at kende, fordi at man bliver venner med sine venner i klassens venner og sådan noget, så man får et virkelig godt fællesskab på skolen, føler jeg, og så holder de fredagscaféer og det hele, så man kan blandes på årgangen. Så jeg synes virkelig, det er et rart sted at være. Og der foregår virkelig ikke sådan noget mobning eller noget, så man kan virkelig bare være sig selv, og man kan komme klædt, som man har lyst til, og der er bare plads til det, og man kan bare være lige så seriøs eller fjollet, som man har lyst til at være. Så det er bare et dejligt sted at være, faktisk. Fedt. Så, så har du lidt svaret på det næste spørgsmål. Men gør gymnasiet meget for fællesskabet, og sådan for at ryste jer sammen, både igennem grundforløbsklassen og sådan i jeres sådan nuværende klasser? Ja, altså, nu var jeg jo der ikke i grundforløbet, men ud fra hvad andre har fortalt, så var det jo ret godt også. Og ja, så holder katten sådan nogle fredagscaféer og studiecaféer, og der er også de der gymfester, så der er meget fællesskab i det. Og så hver klasse, de får også 1000 kroner, hvor de må selv bestemme, hvad de vil bruge det til, og så bruger klassen det tit på nogle oplevelser. For eksempel har min klasse været på skøjtebanen, og så er der jo også de der introture, hvor man lige bliver rystet godt sammen. Og det hjælper også sindssygt meget på fællesskabet i klassen, føler jeg.
Okay, fedt. Lad mig lige se. Hvis du kunne ændre én ting ved gymnasiet, hvad ville det så være? Det er faktisk et godt spørgsmål. Sådan, det ved jeg. Det kunne både være noget, at du har mulighed for at ændre, men også bare sådan en ting, at du slet ikke har mulighed for at ændre. Hvis der var én ting, som sådan, du har sådan det mindst mulige imod, hvad vil du så ændre? Jeg synes, at altså sådan nogle gange, altså nogle af lærerne, de sådan, man tænker sådan lidt, hvordan er du lærer? Ej, men jeg mener ikke på sådan virkelig ond måde, men det er bare sådan, altså nu har de nogle gange de her evalueringer for lærerne, men jeg føler bare tit, at der ikke rigtig sådan bliver gjort så meget ved det. Okay. Sådan, jeg føler ikke sådan. Og jeg føler også, at der godt kunne være lidt flere klubber. Sådan, jeg har virkelig ikke hørt om specielt mange klubber, der findes. Der er nogle udvalg, men det er jo ikke sådan noget, hvor man sidder og lærer hinanden at kende. Det er bare, hvor man planlægger ting for resten af skolen. Så det kunne være ret fedt, hvis der var sådan nogle klubber, man kunne gå til, så man kunne sådan nørde i et eller andet sammen med andre, og på den måde sådan lære folk fra sådan de andre klasser og årgange at kende. Ja. Men jeg har hørt, at hvis man selv har lyst til at starte en klub, så kunne man for eksempel starte en klub med sine venner, hvor at man laver noget i fritiden, eller et eller andet i den stil. Ja, men det har jeg også hørt, men det føler jeg meget på sådan de andre gymnasier. Det har jeg ikke rigtig oplevet på Katten, at der er nogen, der gør. Okay. Så det er sådan, det kunne være ret fedt, hvis nogen sådan tog initiativ til det. Okay, men der er mulighed for det, der bare ikke sådan nogen, der rigtig tager initiativ. Jeg tror bare, at folk ikke helt ved, at det er en mulighed. Jeg tror, det er mere sådan det. Fordi jeg tror, at de andre sådan, skoler sådan, har fået at vide, at man kan lave klubber, og så har de sådan gjort det. Men jeg føler bare ikke, at nogen har sådan sagt til os på Katten, at der er faktisk mulighed for det. Så jeg ved faktisk ikke, om det er en mulighed på Katten, eller om det er bare på andre gymnasier. Okay. Føler du, det er dit eget ansvar? Nu kommer det lidt tilbage til det der med, at du sagde med lærerne. Men føler du, at det er dit eget ansvar, hvis du ikke kan følge med? Eller er der sådan en lektiecafé efter skole? Eller er der hjælp, hvis du har brug for det? Altså, der er en lektiecafé, men det ligger sådan, altså, det ligger sent om dagen. Altså, noget jeg faktisk godt kunne lide ved Silkeborg Gymnasium, det var, at hver onsdag, så i 3. modul, så hedder det studiemodul. Og det betyder, at så har alle på skolen, altså så har de sådan på en måde lektiecafé i det modul. Og det synes jeg er meget rart, fordi det indgår i skoletiden. Så man kan jo vælge, at hvis man har nogle afleveringer, så kan man sætte sig, eller også kan man altså tage på Mac'en eller et andet, fordi man får ikke fravær taget. Og det savner jeg faktisk lidt på Katten også, fordi at det hjælper også med, at man kunne følge med. Så, så det er lidt dit eget ansvar, hvis du falder bagud? Ja, det er det. Men altså selvfølgelig siger lærerne, at man altid kan skrive til dem og sådan noget, men sådan, det ville være meget rart, hvis sådan, der var lidt mere fokus på det, fordi at det er også nogle af lærerne, hvor man sådan ikke helt forstår, hvad de mener. Og så går man lidt derfra, men sådan, hvad sagde de egentlig sådan til mig? Yeah. Sådan, ja. Men det er meget ens eget ansvar, fordi man skal jo også, altså hvis man ikke forstår det, så skal man jo selv sige det til læreren. Det er jo ikke noget, de selv sådan kommer hen og spørger dig om, sådan har du brug for hjælp til det her. Så det er meget ens eget ansvar at tage initiativ til enten at følge bedre med, eller at sige det til læreren, så man kan få hjælp. Ja, det giver mening. Ja. Sidste spørgsmål, eller jeg har 2 spørgsmål til. Hvad hedder det nu igen? Har eleverne meget af sådan magt, eller ikke magt på skolen, men hvis der er noget, har eleverne mulighed for at ændre på det igennem for eksempel et elevråd eller noget i den stil? Ja, det føler jeg egentlig. Altså, der er et elevråd på skolen, og det er sådan, at der er repræsentanter fra hver klasse med, er jeg ret sikker på. Vi har i hvert fald 2 fra vores klasse. Så jeg føler egentlig, der er altså meget, der er mulighed, hvis man sådan lige tænker, at et eller andet skal ændres, så kan man
sige det til sine klasserepræsentanter, og så er de til elevrådsmøde sådan en gang om måneden, og så kan det lige blive taget op og sådan noget. Så det føler jeg egentlig, at vi har noget magt i, at hvis vi godt vil ændre noget. Okay. Sidste spørgsmål, som du har lidt allerede sagt mange gange, men hvis du skulle kritisere dit gymnasie offentligt, hvad vil du så sige? Hvis jeg skulle kritisere det? Offentligt, ja. Det ved jeg. Det er faktisk et godt spørgsmål. Hvis jeg skulle kritisere det offentligt, hvad fuck vil jeg så sige? Jeg vil sige, at nej, det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg vil sige. Jeg synes, der godt kunne være en større skolegård. Okay. Nej, det er faktisk en ret lille skolegård, sådan, fordi at, altså sådan noget som, altså, der er jo, altså, på gymnasiet, så er der jo indbygget sådan fodboldbane og sådan noget, men sådan, fordi at det er inde i midtbyen, så kræver det, at man sådan tit sådan skal langt væk for idræt, eller hvis man skal ned og spille basketball om sommeren, eller et eller andet. Så sådan, det er egentlig lidt træls, men sådan, så er det også fordel ved, at det er inde i byen, men sådan... Ja, bro har hele Aarhus og snakker om, at hun ikke har en skolegård. Hvad? Du har hele Aarhus og snakker om, at du ikke har en skolegård. Ja, I know, men jeg kunne ikke finde på andet, altså okay, sådan, jeg elsker det. Det er så godt svar. Okay, og bare for lige at runde af, er der noget vigtigt, jeg ikke har spurgt om? Eller sådan noget, der er vigtigt at vide, før man starter? Noget, som du ville ønske, du vidste, før du startede, eller noget i den stil? Altså, jeg føler, at sådan, at det er måske, jeg ved ikke, om jeg synes, det er et højere niveau, men jeg synes, at det er sådan, folk er lidt mere lagt inde på timerne og sådan noget, og på, at man skal lære noget end sådan, for eksempel på SG. Sådan, jeg synes på en måde, at sådan, der er mere fokus på det faglige, faktisk. Så sådan, det kan godt sådan, være overraskende for nogen. Og jeg synes også, at det sådan, er svært at komme ind, føler jeg. Yes. Yes. Okay, fedt. Tak for interviewet, Mathilda. Nu slutter jeg.